Godmorgen alle sammen, og velkommen til denne seance, som skal handle om forskningsfrihed og tavshedspligt, eller mere specifikt om, når universitetsforskere kommer i klemme i forbindelse med rådgivning af offentlige myndigheder. Mit navn er Clemen Petersen, jeg er lektor på Københavns Universitets Juridiske Fakultet og konsulent for UBVA, og jeg har et meget kyndigt panel med mig her til morgen. For det første formanden for Dansk Magisterforening, Camilla Gregersen, og professor emeritus Hein Andersen fra Københavns Universitets Samfundsvidenskabelige Fakultet, og professor Morten Rosenmeier fra Københavns Universitets Juridiske Fakultet og formand for UBVA. Men jeg vil lige allerførst lige skitsere, hvad problemstillingen er, inden vi kaster os ud i debatten. Som I jo givetvis vil vide, mange af de af der er her, har universiteterne i Danmark til formål at producere forskningsbaseret viden, som skal komme samfundet til gavn. Og det gør det ved, at forskerne publicerer deres nye forskning. Vi uddanner en masse studerende på det højeste niveau. Vi formidler vores viden som forskere, og vi deltager som eksperter i forskellige sammenhænge. I den forbindelse fremhæver vi altid det meget vigtige, at forskning er uafhængig. Og for at forskning er uafhængig, hylder vi princippet om forskningsfrihed, som indebærer, at forskerne skal kunne foretage deres forskning på den måde, som de føler er bedst for at kunne nå nye landvindinger på forskningens område. Og forskere har også en vidtgående ytringsfrihed til at sige, hvad de mener. Og det står i universitetsloven, at universiteterne er forpligtet til at værne om den forskningsfrihed for de enkelte forskere. I Danmark har vi en lang tradition for, at myndigheder og politikere gerne vil have et oplyst grundlag for at træffe beslutninger. Og i den forbindelse spiller universiteterne en central rolle, fordi universiteterne i virkeligheden kan fungere som en slags konsulent for myndigheder og levere det, som ofte kaldes forskningsbaseret myndighedsbetjening. Og det betyder, at forskere pludselig ligger deres sådan almindelige forskerskasket og tager en konsulentkasket på. Og i den forbindelse indgår de også en konsulentaftale med den myndighed, som skal have brug for noget viden og noget rådgivning. Og i den konsulentaftale vil der ofte stå, at forskerne overdrager en række rettigheder til den myndighed, som de arbejder for. Og i øvrigt, at forskerne pålægges en vidtgående tavshedspligt i forhold til det, som de laver, altså deres bistand til denne her myndighed. Og det kan stille forskerne i en vanskelig situation, hvilket vi for nylig blandt andet så ved forhandlingerne om landbrugsparken, som nu benævnes Gyllegate, og som jo har været meget i medierne ganske længe, og der har også været andre sager. Så de spørgsmål, vi skal diskutere her den næste lille times tid, det er, hvad vil det egentlig sige, at forskerne har denne her forskningsfrihed og ytringsfrihed, og i hvilket omfang gælder det også, når de leverer denne her rådgivning for offentlige myndigheder? Er tavshedspligten et problem? Hvorfor? Og hvad kan man gøre ved problemerne, hvis det er et problem? Så det var lige for at sætte en ramme for det, vi skal snakke om. Og jeg kunne godt tænke mig at starte med Gyllegate-sagen, som jo har trukket mange overskrifter. Og jeg kunne godt tænke mig at starte med dig, Heine. Du har jo interesseret dig meget for det her arbejde på en rapport, ved jeg, om de her problemer. Kan du kort fortælle om Gyllegate-sagen? Hvad er problemstillingen i den sag? Ja, det vil jeg da meget gerne gøre. Nu kan jeg jo se prodekanen på Aarhus Universitet sidder hernede, Kurt Nielsen, som måske var bedre til at fortælle om det, men nu kan jeg give min version, så kan det være, at vi kan få en debat om det, når der er nogen tæt på, der er til stede. Og jeg vil godt starte med at sige, at det er jo rigtigt, jeg har arbejdet med et projekt om forskningsfrihed igennem et par år, og i øvrigt er det noget, der ligger meget stærkt på scene, som ligger alle forskere stærkt på scene. Men jeg har altså arbejdet mere direkte med det de sidste par år på et projekt om forskningsfrihed. Og derunder er jeg så stødt på de her problemer med vilkår for forskere, når de laver myndighedsbetjening. Og der har vi jo så valgt at kigge specielt på denne landbrugspakke, fordi den har været omtalt så meget i medier og haft så store konsekvenser på forskellige måder. Og også fordi den jo altså illustrerer og markerer nogle af de grundproblemer, der findes i forbindelse med udførelse af de her myndighedsopgaver. Men jeg vil også godt sige, at det er langt fra noget enkeltstående tilfælde, og det er slet ikke sådan, at det er noget, som gælder specielt for Aarhus Universitet. Det er faktisk ret almindeligt udbredt, og det man kan undre sig over, det er sådan set, at der ikke er kommet flere sager frem, at der ikke har været større opmærksomhed om det. Så derfor synes jeg, det er godt, at nu kommer, håber jeg, selvom der ikke er så mange til stede her, men altså, at der alligevel kommer opmærksomhed om det. Og jeg vil starte med simpelthen at gennemgå nogle hovedpunkter, som de ser ud set lidt udefra. Jeg vil sige, at jeg har gravet en del i sagerne ved at kigge i dokumenter og læse kontrakten og ting, man har fået gennem aktindsigt.
Og jeg har da også snakket med enkelte implicerede, men jeg er ikke helt færdig med det endnu. Men jeg mener, at alligevel jeg har et ganske godt grundlag for at kunne fortælle om det. Og det der, hvis man ser det altså med, hvad skal man sige, forskningsfrihedsbriller. Men Heine, må jeg lige afbryde dig? Undskyld. Ja. Kunne vi starte med Gyllegate? Kan du fortælle kort om, hvad er problemet med din Gyllegate? Okay. Nu kommer vi. Undskyld, jeg har lidt... Især når jeg ikke har noget manuskript, og det skulle man ikke have her til den her seance, der er det fri debat. Nej, men altså hovedpunkterne, det er jo, at hvis man ser med forskerfrihedsbriller udefra, det er, at på et tidspunkt kan vi se, at der bliver Aarhus Universitet bedt om at lave nogle beregninger og en rapport til Miljøministeriet, som skal bruges i forbindelse med en landbrugspakke. Og det sker i efteråret 2015. Så i, igen, altså, hvis det man kan se udefra, det er i december 2015, der går der nogle forhandlinger i gang i Folketinget, hvor ministeren fremlægger nogle tal for de partier, som skal med i forliget, som præsenteres, så det ser ud som om, de bygger på de rapporter, som Aarhus Universitet har lavet. Det er det indtryk, som folketingsmedlemmerne får, efter hvad de selv siger. Det sker altså i december måned. Det skal også siges, at i den periode hører vi ikke noget fra forskerne. Der er tavshed fra forskerne. Så den 23. december, tror jeg det er, der indgås der et forlig i Folketinget, hvor man altså bliver enige om den her landbrugspakke. Og så er det juleferie og så videre, så i løbet af januar måned, der begynder der at komme nogle forlydende frem om, at der vist nok kan være fiflet med de her tal, som er fremlagt til Folketinget, og som altså forliget bygger på. Det her forlig, altså, som indebærer nogle miljøeffekter, og der er så uenighed om, hvor store de miljøeffekter, men det er altså noget med, at landbrug i hvert fald får tilladelse til at udlede noget mere nitrat og forskellige andre ting. Det begynder der at komme nogle debatter om, eller forlydende om, at der måske er fiflet med de tal, der er fremlagt i Folketinget. Vi hører stadigvæk ikke noget fra forskerne på Aarhus Universitet, som har lavet grundmaterialet. Så kommer vi frem til midten af februar. Der er der så været mere intense forlydende om de her fiflerier. Der er der så nogle journalister, som får den idé at spørge forskerne på Aarhus Universitet. De vil spørge forskerne, som har lavet arbejdet. Det er altså den 15. februar, efter at forliget er indgået, og efter at sagen har verseret i længere tid. Og der får vi så nogle meget markante udtalelser fra de forskere, som har lavet det. Der er en af de forskere, som har stået for, haft en fremtrædende rolle i projektet, som siger, at et eller andet i retning af, hvis det her var blevet lavet som forskning, så var vi blevet skudt. Det siger han, min sanden. Det siger han. Han undsiger helt de tal, som er leveret og som forliget bygger på. Det er altså det er den 15. og 16. februar, og forliget er jo indgået, men det skal vedtages formelt i Folketinget en gang i slutningen af februar. Så bliver der arrangeret en høring i Folketingets Miljø- og Fødevareudvalg, hedder det, med deltagelse af 7 af landets førende eksperter på dette område. Derunder altså også flere af dem, som har været med at lave tallene, som det bygger på det, som man fremlagde i Folketinget. Og ved den høring, der er det jo så, der sker det, at der bliver redegjort for det, så videre. Så på et tidspunkt, så spørger det socialdemokratiske medlem af Miljøudvalget, er der nogen af jer 7 eksperter, som kan acceptere eller sige god for de tal, som ministeren har fremlagt, så får vi cirka 1 minut dyb tavshed. Og så konkluderer altså dette medlem af Miljøudvalget, det er der altså ingen, der kan acceptere, der kan sige god for. Og det er jo så det, der leder frem til, at ministeren træder tilbage nogle dage efter. Det er jo, man må sige, det er journalister, og så altså Rasmus Jarlov, det er dem, der har gravet det frem. Det er altså ikke forskerne. Det er ikke forskerne. Der er nogen, der har og andre uafhængige andre steder fra, der er kritiseret. Men det er ikke forskerne, som har stået bag i rapporten. Og man må formode, altså, hvis ikke nogle vakse journalister, og måske så Rasmus Jarlov havde hægtet sig fast i sagen, så var det måske aldrig kommet frem. Ligesom tilfældet er med flere andre sager. Og det, okay, der så viser sig at være tilfældet, det er, at da man altså får kigget nøje på det, det er, at altså, der er en god grund til, at forskerne ikke har udtalt sig. Fordi de eller deres leder har skrevet under på en kontrakt med helt uhørte formuleringer, set med mine naive briller. Fordi der står for det første, at forskerne fraskriver sig, ja, jeg vil sige, alle rettigheder til
i hele verden næsten, undtagen statsborgerskab måske, og valgret. I hvert fald fraskriver de sig alle rettigheder til det materiale, de har lavet. De fraskriver sig ophavsretten, og de må heller ikke publicere noget. Det er helt overladt til ministeriet at afgøre det. Dog skal det retfærdigvis sige, at den her kontrakt til forskel fra andre, der er der altså en udløbsdato, kan man sige, fordi efter 1. februar, der, hvor festen er afholdt, om jeg så må sige, der må de så gerne sige noget. Og så er der også en anden paragraf, der handler om fortrolighed, som altså også indebærer, at de ud over det der, altså at de ikke må sige noget om resultaterne osv., så har de i virkeligheden også altså skrevet under på en ret vidtgående grad af fortrolighed i forhold til andre ting, som har med processen at gøre osv. Heine, jeg afbryder dig lige her. Nu har vi overbilledet over Gyllegate-sagen. Lige for at få det præciseret, det input forskerne kom med, var det det, der blev lagt frem af, ministeren, for politikerne, eller var det et bearbejdet materiale? Jamen, det var et bearbejdet materiale. Det var det. Så det vil sige, at ministeriet havde altså bearbejdet det input, der kom fra Aarhus Universitet. Ja. Henviste de til, at det var baseret på Aarhus Universitets forskeres input? Ja, det gjorde de. Ja. Altså, hvis man læser notaten der, så står der står et eller andet med på baggrund af. Og det er ikke sådan, at der direkte står, at det er gengivelse af tallene, men det giver indtryk af. Og det var så også det, som alle jo i Folketinget sagde, at de havde fået det indtryk, at det var Aarhus Universitet, der stod bag ved de tal, der blev fremlagt. Ja, okay. Så det store spørgsmål, det er jo, hvad er det for en rolle, man har som forsker ved et universitet, når man skal levere denne her vidensbaserede grundlag og det her input? Man leverer altså en rapport, som er fortrolig, og man må jo udtale sig om det, som ministeriet så bearbejder og fremlægger et politisk udspil, som debatteres politisk efterfølgende. Er det overhovedet forskning? Det er et af problemerne med den her form for myndighedsbetjening. Det hedder sig jo, at man skal lave forskningsbaseret myndighedsbetjening. Ja. Der er en flydende overgang mellem, udredningsarbejde og forskningsarbejde. Men jeg vil sige i hvert fald, i den her type af tilfælde, der har jo forskerne forskningskasketten på. Og det, de laver, det bliver jo fremlagt med den autoritet, det har, når det kommer fra forskere. Ja, ja. Og det vil sige, at altså, man får indtryk af, at det har den samme grad af troværdighed og pålidelighed og sandhedsværdi som al anden forskning. Ja. Og det skal det jo også have. Og det skal det jo sådan set også have, selvom det er konsulentarbejde. Du ved vi jo også, det er svært at sondre mellem rådgivning og forskning. Man kan, teoretisk kan man sige, at forskning det går ud på at finde ud af, hvordan er de faktiske forhold, og hvor store ville effekterne være, hvis man gjorde det ene og det andet. Det er ligesom at fremlægge nogle fakta og nogle prognoser og sådan noget. Og det næste, det er så rådgivningen, det går så ud på, hvad skal vi så gøre? Camille Gregersen, du er formand for Dansk Magisterforening, og du har været ude i pressen og udtalt dig kritisk om den rolle, forskerne har, eller den situation, forskerne har været placeret i. Kan du uddybe din bekymring? Vi gik jo ind i den her sag som fra Dansk Magisterforenings side, fordi jeg blev egentlig gjort opmærksom på det via medierne, som du egentlig også siger, Heine, i første omgang med, at der var nogle af vores medlemmer, der går ud og siger, at deres forskningsresultater bliver fejlagtigt, eller ikke, i hvert fald ikke præcist anvendt. Og det er jo, man kan kalde det en af vores mærkesager, vil jeg godt sige, fordi vi vil rigtig gerne stå værn i virkeligheden om forskningens validitet og sørge for, at forskningen selvfølgelig er troværdig, men også, at der er et, man kan kalde det et, jeg ved ikke, man kan kalde det ordet sundt, men i hvert fald et korrekt samspil mellem ministerier og universiteter. Fordi jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig vigtigt, at forskningen bliver bragt i spil. Jeg vil meget nødig her, at man ender i sådan en elfenbenstårn, hvor man ikke må være spillet. Det hører jeg bestemt heller ikke, du siger overhovedet. Men det er selvfølgelig vigtigt, at man så siger, når vi er i gang med den her myndighedsbetjening, hvad er det så for nogle vilkår? Hvornår må man udtale sig i processen? Og hvad gør man, hvis ens forskningsresultater bliver, jeg vil kalde det twisted, men du kan kalde det, dele kan blive udeladt, der er mange varianter, og det her i hvert fald i forhold til, hvad det så er, der bliver fremlagt, og dels bliver fremlagt for ministeren, men jo også fremlagt videre for Folketinget, som jo er næste led i virkeligheden, for der er flere led i det her. Og der er jo ingen tvivl om, hvis vi kigger på det, der sker, altså hvorfor er det,
at man henvender sig til universiteterne. Jamen det er jo fordi, at universiteterne er jo garant for troværdighed og for, at man kan stole på de forskningsresultater, der bliver leveret. Og jeg vil sige, at ekspertviden har jo en stigende valør i øjeblikket, oplever jeg, i det politiske landskab. Altså måske også fordi, der er opstået en mistillidskultur politikerne imellem, så henvender man sig til universiteterne, fordi man siger, her er der faktisk en substans, som vi kan stole på, som ikke er fedtet ind i Christiansborgs daglige trakasserier. Og derfor finder der naturligvis nu også en større magtkamp sted om den vidensproduktion. Det er jo en naturlig følge i virkeligheden af hvad kan man kalde de tovtrækkerier, der er på Christiansborg, at de egentlig også bliver ført videre hen i forskningsregi, altså fra politisk side. Og det er jo så der, vi kommer ind som fagforening, og gerne i virkeligheden vil være garanten for, at vores medlemmers forskning ikke bliver fordrejet, vil jeg sige. Men det her handler jo også netop om det armslængdeprincip, der netop må være, ikke? Altså, som jeg synes er meget vigtigt, man holder fast i politikere imellem og forskere imellem, for at vi stadig kan have tillid til den forskning. Og det er jo en opgave, som så, hvad kan man sige, hvem er det, der har ansvar for det? Det er jo vældig interessant at gå ind i den her sag og sige, hvordan kan vi sikre det her armslængdeprincip? Mm. Og der vil jeg sige, det er selvfølgelig noget, vi går ind i, men vi går også ind i og har, det kan vi vende tilbage til, og tage kontakt til ministerierne. Mm. Og jeg synes, det er meget... Det vil jeg gerne parkere lidt. Ja, vi kommer tilbage til løsningerne. Vi kommer tilbage til løsningerne. Yes. Godt. Men man kan jo stille det spørgsmål. Altså det her, det er jo noget, som forskerne frivilligt vælger at kaste sig over og lave, mere eller mindre frivilligt i hvert fald. Det er jo noget, der de bliver tvunget til, formelt set i hvert fald, at lave forskningsbaseret myndighedsbetjening. Skal de ikke bare være mere vågne eller være med at skrive under på de her tavshedspligtsaftaler? Må jeg sige noget? Ja. Godt, tak. Jeg synes lige, hvem det var rettet til. Ja. Jamen altså, lige i øjeblikket, så er det jo nogle standardkontrakter i virkeligheden, der bliver udarbejdet. Og det er jo meget vigtigt at sige, det er jo ikke en specifik kontrakt, der er lavet her. Det er nogle standardkontrakter, som har fået vundet indpas. Mm. Og det er jo et voldsomt skred i virkeligheden, i de aftaler, der tidligere i hvert fald har været indgået, som jo måske er et levn fra, at man fik sektorforskningsinstitutionerne ind i virkeligheden også, altså som jo spiller en rolle i det her også, som har påvirket. Men der vil jeg bare sige, den forbindelse også tilbage, da vi forhandlede universitetslov, og i forhandlingerne om sektorinstitutionerne, der blev vi faktisk garanteret, at den forskningsfrihed, som universiteterne havde, også ville komme til at ligge til grund for sektorforskningsinstitutionerne. Og det er meget essentielt, synes jeg, at vi egentlig står værn i virkeligheden om det. Fordi ellers, så er det, at vi kommer til at omkalfatre universitetets rolle fra at være troværdige forskningsinstitutioner til at blive konsulenthuse, der kan købes, hvor et hvert resultat kan bestilles. Og det må man aldrig komme ud i. Det vil være både et tab for forskning, men selvfølgelig også videre vil påvirke både hele samfundet og selvfølgelig også den forskningsbaserede undervisning. Så det, du siger, Camilla, det er, at forskningsfriheden bør gælde, i hvert fald i vid udstrækning, også når man leverer forskningsbaseret myndighedsbetjening. Ja, selvfølgelig må den det. Ja. Men jeg vil så sige, det er klart, at når man så indgår et samarbejde, så kan et ministerium godt sige, at vi vil gerne have belyst det og det og det. Mm. Det er jo fuldstændig legitimt. Ja. Man kan så bare ikke, altså på ministeriet må du så bare ikke sige, når forskning viser A, må du så ikke vise den viste B. Altså. Men det er så i forhold til forskningsfriheden. Så inden for den ramme, som man aftaler, der bør forskerne have en udstrakt grad af forskningsfrihed. Morten Rosmeier, du er professor i jura. Er de lovlige, de her kontrakter? De er i hvert fald ikke juridisk uproblematiske, tror jeg. Vi har jo haft nogle af de der kontrakter til udtalelse i UBVA, og mener her, at kontrakter, som pålægger forskere en fuldstændig uindskrænket, vidtgående tavshedspligt om alt, hvad de finder ud af, i hvert fald i vist tilfælde, må kunne stride mod universitetsloven og menneskeretskonventionen og det, der er endnu værre. Altså, der er ingen tvivl om, at forskningsfrihed ikke er uindskrænket. Jeg er selv forsker, men det betyder jo ikke, at jeg må gøre alt, hvad jeg vil. Min forskningsfrihed indskrænkes af min undervisningsforpligtelse, min pligt til at forske redeligt og er krav til om, at jeg hele tiden skal opsøge forskningsprojekter, hvor der tilknytter sig ekstern finansiering osv. Men det er ikke det samme som, at man bare kan indskrænke forskningsfriheden lige så meget, man vil. Der er en eller anden kerne af forskningsfrihed, som bør respekteres. Og jeg er sikker på, at der kommer et punkt, hvor det er juridisk problematisk at pålægge forskerne de der meget vidtrækkende tavshedspligtklausuler. Der er også et ophavsretligt problem. Nogle af kontrakterne siger,
udover at pålægge forskerne en ekstremt vidtgående tavshedspligt, at alle immaterielle rettigheder overgår fra universitetet, skråstreg forskerne, til den bestillende kunde. Og det har i visse sager bevirket, at det ministerium, som havde bestilt en rapport, ændrede løs i den og gjorde resultaterne, som stadig fremstod, som om de kom fra forskerne, så tvivlsomme, at de nok stræd mod videnskabelig uredelighed og alt den slags ting. Måtte de det? Nej, de måtte ej. Det er strid med ophavsretslovens paragraf 56. Detalje. Du spurgte før om ikke bare forskerne skal være bedre til at skrive under på, eller kan afvise at skrive under på kontrakterne. Problemet er jo, og det ved jeg også selv som universitetsmenneske, at forskning er så gennemkommercialiseret i dag, at man er nødt til at skaffe de penge. Og man kan ikke afvise at skrive under på noget, hvis det betyder et stort tab for ens institut. Det er ikke en politisk realistisk mulighed, som det ser ud i dag. Det er det altså ikke. Har det givet anledning til praktiske problemer, denne her vidtgående tavshedspligt? Altså udover at man lige i den her politiske proces kan føle, det er ærgerligt, at man ikke kan gå ud og kommentere på det, der foregår i den politiske debat. Har der været nogle sager sådan på længere sigt efterfølgende, at det hæmmer forskerne i deres forskning? Fordi en ting er, at de har den rolle, de har i forbindelse med den forskningsbaserede myndighedsbetjening. Der leverer de et input, som de så ikke må kommentere videre på. Det må politikerne tage sig af. De kan jo også spørge bedre ind til, hvad det er for et grundlag, der er. Men er der nogle eksempler på, at tavshedspligten på længere sigt er et problem for forskerne efterfølgende? Der er i hvert fald ingen tvivl. Jeg kan ikke komme på noget konkret eksempel, som vi har haft i UBV, men der er ingen tvivl om, at en vidtgående tavshedspligt, der bare for tid og evighed, om alt, hvad man finder ud af, som led i en myndighedsbetjening, nødvendigvis må hæmme en som forsker. Du forsker selv i procesret. Hvis nu du på vores fakultetsvejene leverer en rapport om et procesretligt emne, og så stod der alt, hvad du finder ud af i den rapport, har du tavshedspligt om for tid og evighed, og du har jo også tavshedspligt om, at du har tavshedspligt. Og du har også tavshedspligt om, at du har tavshedspligt om, at du har tavshedspligt. Så kan det ikke andet end hæmme din fremtidige forskning på området, hvis bestemmelsen skal tages for pålydende, og det er sådan, den lyder. Det er sådan, den lyder. Hvad siger du til det, Hein? Ja, det er jo et stort spørgsmål, og også et vigtigt spørgsmål. Altså det første, man må sige, det er jo altså, at det er jo underligt, undrer mig dybt og inderligt, at der ikke er nogen, der har kvækket op om det før. Fordi det er et alvorligt problem. Jeg vil sige, jeg blev selv i 2009 for første gang forelagt sådan en kontrakt med sådan en tavshedsklausul. Og jeg var ved at tabe både næse og mund og tænkte, de må da have spist søm eller tisset i natpotten, eller hvad det nu er, man siger, og komme med sådan en kontrakt. Og så, nu har jeg heller ikke skrevet under på så mange kontrakter med myndigheder før. Og så sagde jeg, den vil jeg da ikke skrive under på. Nå, sagde de så, det må vi lige tænke over. Og så dagen efter, så kom de med en anden kontrakt, fordi de ville meget gerne have lavet den opgave, og de kunne nok ikke nå at finde en anden. Og i den kontrakt, der var der ikke sådan nogle tavshedsklausuler. Og der var heller slet ikke nogen grund til, at der skulle være tavshedsklausuler. Og jeg vil sige, i mange af de eksempler, jeg har stødt på, hvor der er sådan nogle tavshedsklausuler, der er der slet ikke nogen grund til. Det er klart, der er nogen, hvis det er statshemmeligheder og relationer til fremmede magter og noget med våbensystemer og sådan noget, så kan, eller det er personfølsomme oplysninger, så kan der være grunde til det. Men i mange tilfælde er der slet ikke nogen grund til det. Og når man spørger, jeg har spurgt altså både myndigheder og også ledere og almindelige forskere, hvorfor laver I sådan noget, så får man altså ikke nogen positive svar. Man får nogle svar, jo, men det gør måske ikke så meget skade, og det er dit dum. Men altså en begrundelse for, hvorfor det skal være hemmeligt, det kan man ikke, det er jeg ikke stødt på. Men Heine, må jeg afbryde sagt. Og jeg vil sige, altså det jo viser, det er, at der er den her tavshedsklausul. Når du spørger, har det nogen konsekvenser? Det har jo de konsekvenser, at forskerne, de er altså meget tilbageholdende med at snakke om, hvad de går og laver, og hvilke metoder de bruger, og diskutere dem indbyrdes. Hvorimod jo i almindelig forskning, der er det jo omvendt. Der er man ivrig efter at diskutere sine ting så hurtigt som muligt. Man er ivrig efter at høre, hvordan gør I andre? Hvad synes du om de metoder, jeg bruger? Er de gode, eller kan man finde på noget, der er mere smart? Det gør man altså ikke
når man laver de her hemmelige opgaver, og det er jo dybt, dybt skadeligt for forskningen, og også for forskningens troværdighed. Nu ved jeg godt, at du vil måske sige, og andre vil sige, jamen, jo, vi har der vores eget netværk, hvor vi diskuterer tingene, men det er jo noget andet end at fremlægge det i åbne fora, mens arbejdet foregår, og dele sine data. Prøv at kigge på de her data. Kan man stole på dem? Er de indsamlet på den rigtige måde? Det er jo det, der skal til for, at man får troværdig forskning. Mm. Så jeg mener, det har absolut konsekvenser på længere sigt med hensyn til kvaliteten og troværdigheden af den forskning, der foregår under de her rammer. Godt. Heine, jeg afbryder. Camilla Rehn, ja. Du havde en kommentar til det. Jeg vil bare sige, processen her, der henvendte jeg mig så, jeg ringede faktisk selv til en af styrelsescheferne for at sige, hvad er egentlig op og ned i den her sag. Og der snakkede vi også blandt andet om det her med at sige, hvornår må du egentlig offentliggøre ting, hvornår må ting komme, hvor går grænserne henne for det her. Og det personen fortalte mig i den forbindelse, det var, at de havde i hvert fald ønsker om, at så længe de politiske forhandlinger finder sted, så længe politikere ikke selv har fundet deres ben og kommer med udmelding, så de gerne, at forskerne holdt. Det kan jeg faktisk godt forstå i virkeligheden, vil jeg sige. Man skal have et eller andet rum for at lande. Men spørgsmålet er så, hvad det så er, der bliver præsenteret for politikerne. Og det er jo så det, der er interessant i virkeligheden. Hvad er det, der er sket i det her forløb undervejs i virkeligheden? Og det er jo det, som vi kan læse i bare de sidste dages avisartikler, at det jo ikke er alt, der er blevet, altså der er blevet censureret undervejs i processen. Og det handler jo også i virkeligheden ikke kun om samspillet, der er så mellem universiteter og ministerier, eller styrelser. Det handler også i virkeligheden om, hvad der sker inde i styrelserne. Så det vil sige, det handler i virkeligheden også om embedsmændenes rolle, og om hvordan politikerne fremlægger ting, både altså for hvordan det bliver forelagt for ministeren, men jo også, hvordan det bliver forelagt videre for Folketinget. Og der skal man jo huske, at man selvfølgelig som loyal embedsmand skal man betjene til en minister, men man skal jo også betjene et folketing. Og det er jo det, der i virkeligheden også er spørgsmålet her. Hvad er det? Altså, er der blevet censureret undervejs fra politisk side, undervejs i processen, hvor man jo kan læse, at embedsmændene faktisk er kommet med nogle meget, for mig at se, meget lødige advarsler i forhold til EU-midlerne, i forhold til, som vi kan se nu her, som man kan komme til at risikere at måtte tilbagebetale endda. Altså, det er jo meget problematisk. Så der er, man kalder der flere lag i det her, vi er nødt til at forholde os til. Og så vil jeg lige vende tilbage til, at jeg starter med den her proces. Det er klart, at der er, hvis man nu anerkender, at der skal være et rum, hvor man har tid til først at indbyrdes politisk og embedsmænd og diskutere, hvad gør vi med det her. Men der er jo så et sted, hvor man må sætte foden ned. Og det er jo, hvis der undervejs i den proces netop sker den skævvridning, som jeg talte om før, sådan så de forskningsresultater, man har fremlagt, faktisk ikke er dem, der bliver fremlagt i sidste instans. Og der kan man sige, der må der være en nødbremse, hvor man må kunne trække i til enhver tid, når man oplever, at ens forskningsresultater, fordrejet er et stærkt ord, men I forstår sikkert, hvad jeg mener, hvis man trækker 10% fra fordrejet. Sådan som jeg hører indtil nu, så kan man måske stille det sådan op, at der er forskellige former for problemer. Et problem er at sikre gennemsigtighed i den politiske beslutningsproces, og der er et ordentligt grundlag for at vurdere, hvad er det for et input, der er kommet fra de uafhængige forskere, og hvad er det for en politisk beslutning, der er truffet på grundlag af det i det politiske spil. Og så er der det andet hensyn, som er det, som Morten og Heine også snakkede om, efterfølgende at sikre en frihed for forskerne til i øvrigt at arbejde på den måde, de forventes at gøre i deres øvrige, når de tager rådgiverkasketten af og skal være forskere igen. Man kan vel godt skille det ad og sige, at det er virkelig to adskilte problemer, som man bør fokusere på, eller hvad? Jo. Eller hænger de sammen, Heine? Ja, jo, det har du helt ret i. Jeg vil sige, at hvis man ser på den her konkrete sag som eksempel, så kan man jo sige, at der er tre tabere, sandsynligvis. Og den ene taber, det er miljøet. Fordi man kan antage, at hvis de rigtige data havde været fremlagt i december måned, hvor forhandlingerne foregår, så var den der miljø- eller landbrugspakke muligvis ikke blevet vedtaget. Fordi det ser jo ud som om, altså, at konsekvenserne er værre, end man troede, da man indgik forliget. Og det ser også ud som om, at der bliver langt større problemer i forhold til EU, end man troede, dengang man vedtog forliget. Så miljøet ville sikkert have fået det bedre, hvis vi havde haft noget mere forskningsfrihed.
Den anden taber, det er de demokratiske processer. Og der må man jo sige, at meningen med forskning, og der det, bør det blive afklaret mere, om det så også, i hvilken grad det også omfatter myndighedsbetjening. Men meningen med forskning siden, i det mindste siden oplysningstiden, det er jo, at den skal levere uafhængig, troværdig information så vidt muligt til alle borgere. Og ikke mindst dem, der skal lave lovgivningen, det vil sige altså dem, der sidder i Folketinget. De skal have den bedst mulige, mest mulige, neutrale og uafhængige oplysning, sådan så de kan træffe nogle gode beslutninger. Det skete ikke i det her tilfælde. Det gjorde det jo åbenlyst ikke. Oplysningerne kom først frem, efter at festen var afholdt. Og den tredje taber, det er så, altså, der skal man jo tænke på, forskningsfrihed, det er ikke sådan et særligt privilegium, som nogle særligt udvalgte har. Det er et privilegium, det vil jeg sige. Vi føler os privilegerede på den måde, det har vi også grund til. Men det er ikke for, at vi skal være privilegerede, at det findes. Det er funktionelt begrundet for, at der kan leveres nogle de bedst mulige, mest mulige, uafhængige, bedst muligt underbyggede oplysninger, både til fremme af forskningen videre frem, men jo især altså til fremme af oplysningen. Og det mener jeg altså, det er jo sådan nogle ret højtidlige vendinger, som desværre altså alt for tit glemmes. Og jeg vil sige, jeg undrer mig over, at det er journalister, der skal grave det frem. Jeg undrer mig over, at der ikke sker et ramaskrig i Folketinget. Det må man jo sige. Der har været et ramaskrig altså, i forhold til ministeren, og til dels også i forhold til embedsmænd, men ikke i forhold til den skade, man gør på forskningen. Men hvis vi så skal diskutere, ja. Tak, Heine, hvis vi så skal diskutere løsninger og zoomer ind på selve den politiske beslutningsproces, der er efter man får det her input fra en forskningsinstitution. Hvor vi altså i dag har det sådan, at de forskere, der har fungeret som konsulenter i vidt omfang, er afskåret fra at kommentere under den politiske debat. Fordi det vil de kontrakter normalt være til hænder for, som jeg forstår jer. Hvordan kan man løse det problem? Du siger, at det er et problem for den demokratiske beslutningsproces, at det ikke kommer frem. Hvilke løsninger er der på det? Er det kun at ændre den tavshedspligtklausul og så sige, det kan vi ikke acceptere? Eller skulle politikerne være mere vågne og sige, jamen de skal grave mere i, hvad er det egentlig for et grundlag, der er lagt frem for os her? Og vi vil gerne se den rapport for Aarhus Universitet i sin fulde længde. Og vi vil også godt have andre eksperter på til at kommentere på det. Er det ikke bare politikerne, der skal være mere aggressiv? Camilla? Jamen, altså, jeg synes jo, en af løsningerne er, at vi, der er de faglige organisationer for de videnskabelige medarbejdere, at vi går ind og laver et nært samarbejde med universitetsledelserne i virkeligheden, med at sørge for, at de kontrakter, der indgås i øjeblikket, får en anden karakter, forstået som, at der bliver tillagt, hvad man kalder det, forskningsfriheden, skal simpelthen tillægges en større værdi og et større rationale, kan man sige, i de aftaler, der indgås i øjeblikket. Og det er jo selvfølgelig både, når vi konkret, når vores konsulenter sidder og rådgiver medlemmerne, at der er en konkret opgave, men det er jo også fra universitetsledelsernes side at sige, hvordan står man egentlig værn om medarbejderne, så de ikke kommer i de her klemmer. Fordi som jeg sagde indledningsvis, jeg er helt overbevist om, at vi vil se et stadig øget politisk pres på forskningen. Det tror jeg ikke aftager tværtimod i virkeligheden. Og derfor er det nok endnu mere vigtigt, at vi nu går ind og laver det her præventivt, inden det udvikler sig. For det er jo rigtigt, som du siger, hvorfor var der ikke et ramaskrig omkring i virkeligheden også universitetets rolle, universitetet, som er så vigtigt i virkeligheden i vores vidensproduktion og vores demokratiske system, at man kan stole på i hvert fald nogle instanser, hvis man kan sige det. Jeg mener så også meget faktisk, at man kan stole på embedsmændene, så faktisk de har leveret flot arbejde her, langt hen ad vejen ved at lægge ting frem for ministeren også. Men der er vi simpelthen nødt til at gå ind i virkeligheden. Når der er så stort politisk pres, så er vi nødt til at gå ind og lave de her samarbejder og gå ind og stå værn om forskerne. Og det kan vi må nok ikke gøre helt alene, men jeg tror faktisk, vi kan gøre det sammen med universitetsledelserne. Men Camilla Gregersen, risikerer man så ikke, at de offentlige myndigheder, når de har brug for rådgivning, at de så vil søge væk fra universiteterne og lægge opgaverne ud i private konsulenthus i stedet for? Ikke at det nødvendigvis er dårligt, men det er en anden type rådgivning, man så vil få. De har jo ikke det problem, de har ikke en forskningsfrihed, de skal forsvare. Vil man så ikke risikere at skride den retning, at universiteterne kommer til at spille mindre rolle, og det er i virkeligheden til skade for samfundet, at universiteternes viden ikke kommer i spil?
Altså hvis den allerstørste skade, der kan ske, det er, at universiteterne bliver utroværdige. Det vil være den allerstørste skade, der kan ske, hvis man kan sige det sådan. Men det er selvfølgelig interessant, som jeg sagde også. Jeg er meget interesseret i, at der er et samspil, at forskernes viden bliver anvendt og kommer i spil. Men den har jo kun den værdi, hvis man faktisk kan stole på det. Og det er derfor, jeg siger, at der må være forskel på at være universitet og være et konsulenthus. Mm. Og hvis man skal ud og sige, og et konsulenthusrapport har jo aldrig den legitimitet, som et, universitetsforsker har, netop fordi man ved, her er der faktisk forskningsfrihed til, at her kan du ikke købes. Du bør i hvert fald ikke kunne købes på den måde. Godt, så vi skal have en vidtgående forskningsfrihed, når vi laver forskningsbaseret myndighedsbetjening, og armslængdeprincippet skal i virkeligheden understøttes. Så er der tavshedspligten tilbage. Er det et problem, at de specifikke forskere, der har leveret det her input, ikke kan kommentere undervejs i den politiske debat? Er det i sig selv et problem? Eller kan man ikke godt leve med, at de har haft den her rådgiverkasket på, så det må de har leveret deres input objektivt, så må det være op til andre forskere at kommentere på det? Eller er tavshedspligten egentlig et problem i den korte proces? Heine? Jeg mener helt af, at det er et kæmpe problem. Det er et kæmpe problem. Det rører jo selvfølgelig ved hele spørgsmålet om ekspertroller og universiteternes rolle i forhold til den politiske proces, og spørgsmålet altså om politisering af universiteterne. Og det er selvfølgelig en balance. Altså for det første vil jeg sige, det, når man spørger, hvad kunne man gøre? Det første, man kunne gøre, som jeg ikke forstår, man kan gøre, det er jo selvfølgelig, at Folketinget siger, det, Folketinget bliver ført bag lyset, de er tabere op, at Folketinget siger, det her vil vi da ikke finde os i. Hvad er det for noget, det her? Vi vil ikke have de der kontrakter. Vi vil have nogle kontrakter, hvor der skal... Jeg vil også lige sige til Morten, du er jo jurist, og formulerer dig forsigtigt, og du siger, at kontrakten er ikke uproblematisk. Jeg har jo et brev fra Miljøministeriet fra 31. marts, hvor de indrømmer, efter at jeg har korresponderet med dem i godt 2 år, så indrømmer de, at den kontrakt, de har anvendt, den er ikke lovmedholdelig i henhold til forvaltningsloven. Holder ikke i byretten, om jeg så må sige. Det har de faktisk indrømmet over for mig. Og jeg vil også sige, at i 2010, der var der en sag med en burkarapport. En burkarapport, som også havde været hemmeligt. Der blev en anden jurist, nemlig pressejuristen Olof Jørgensen fra Journalisthøjskolen. Han blev spurgt, om det kontrakt var i orden. Han sagde, mere bramfrit, det er helt ud i hampen. Og det er jo sådan, med tavshedspligt, det kan man pålægge, men hovedreglen er, at der er ikke tavshedspligt. Der er ytringsfrihed, som meget har jeg fundet ud af med juraen. Der skal særlige grunde til, for at man kan pålægge tavshedspligt. Det vil sige, der skal angives en begrundelse for, hvorfor der er tavshedspligt. Det er der ikke i de her kontrakter. Der er det en generel tavshedspligt. Og det kunne man jo bare sige fra Folketingets side, det vil vi ikke finde os i. Mm-hmm. Så hold op med det. Alle de kontrakter, der har sådan en bestemmelse, de er ugyldige, og alle fremtidige kontrakter, de må ikke have sådan en bestemmelse. Morten vil gerne kommentere på det, tror jeg. Problemet er jo, Heine, så vidt jeg kan se, at de der kontraktsvilkår, selvom de i visse tilfælde vil være i strid med forvaltningsloven og ugyldige alt muligt, så sikkert også har en kerne af gyldighed, ikke? Hvis nu man for eksempel som universitet leverer en rapport til en erhvervsvirksomhed, er det klart, at man ikke må røbe dens erhvervsvirksomheder, heller ikke efterfølgende. Hvilket vil følge af den der famøse tavshedspligtsklausul. Der er imidlertid også, som du fremhæver, andre tilfælde, hvor den er problematisk eller kan føre til direkte kritisable forhold. For eksempel er det forvaltningsretligt kritisabelt, hvis et universitet i henhold til en indgået tavshedspligtsaftale pålægger forskerne en tavshedspligt, som går ud over den, de har ifølge lovgivningen. Men det kan forskerne jo ikke se, når de ser den der kontrakt. De tror, ligesom i Gyllegate-sagen og Burka-sagen og jeg ved ikke hvad, at deres tavshedspligt er fuldstændig uindskrænket, for det er det, der står i de fine dokumenter. For så vidt angår løsningerne, der er jo 2 problemer. Det ene er, hvordan man sikrer, at politikere ikke misbruger
forskernes rapporter. Jeg tror, løsningen på det er, at det skal politikerne holde op med. De skal forstå, tror jeg, eventuelt i kraft af en eller anden form for regulering af det, at når der kommer en rapport fra et universitet, hvor der står, at tingene er på en bestemt måde, så må man ikke fordreje det, man må ikke ændre det. Og hvis man ønsker det, at gøre den slags, må man gå til et konsulenthus, som Camilla fremhæver, er det, der giver universiteterne legitimitet, jo netop uafhængigheden osv. For så vidt går det andet problem, forskernes mulighed for at forske videre bagefter, og herunder beskæftige sig med noget, de har fundet ud af, som led i et en opgave bestilt af en myndighed. Jeg tror, at vi har behov for at få ændret og præciseret de der tavshedspligtsklausuler. Det har vi prøvet at have via Heine en dialog om med ministerierne. De er nødt til at holde op med at skrive, at forskere har tavshedspligt om alting, uden at definere det. Det er nødt til at blive det, sådan ekspliciteret nærmere. Det var også i nogen grad sket i Gyllegate-sagen. Desværre kom der så en paragraf om, at man havde tavshedspligt, og også om, at man havde tavshedspligt. Det sådan indsneg sig efter en ellers udmærket bestemmelse. Vi har i UBVA jo drøftet lidt, at vi skal gøre ved det her. Vi skal jo på AC's vegne være vagthund, når det handler om forskernes IPR-rettigheder og i sådan mere bred forstand. Og indtil nu har vi ikke gjort noget, men bare snakket. Og vi venter også på Heines hvidbog. Men hvis der, når den udkommer, ikke sker noget, kunne det godt være, at eller så vil jeg drøfte med UBVA, hvad vi skal gøre, og løsningen bliver ikke, at vi ikke gør noget. En mulighed er at klage til Folketingets ombudsmand. En anden mulighed er at indlægge en retssag mod det offentlige. Et eller andet bliver vi nødt til at gøre, sådan, så der kan blive ryddet op i den her rodebutik. Altså, jeg synes jo, vi skal, man kan sige, slå et slag både for, hvad man kan kalde politikernes ret til at have holdninger og forskernes troværdighed. Og det vil sige, når der nu indgås sådan en aftale her med at sige, I får til opgave som universitetsforskere at belyse den her problematik, så kan det jo ske, lad os bare sige helt fiktivt i den her sag, at der kommer nogle resultater frem, som ikke falder i politisk god jord. Det er jo det, der taler om i virkeligheden. Sådan som jeg i hvert fald ser det udefra. Så må man jo bare sige, så er det jo helt legitimt som politiker at sige, vi ønsker ikke selv at fremlægge de her resultater. Men det må så også være helt legitimt, at forskerne har ret til at blande sig i samfundsdebatten og sige, vi har lavet en analyse omkring de her, forhold, og så er det jo helt legitimt på Christiansborg at sige, det er vi uenige i, eller vi er ligeglade, eller vi finder andre hensyn, vejer tungere. Det er jo det, man har politikere til i virkeligheden til at sige. Altså, det er jo et holdningsspørgsmål. Så i virkeligheden tænker jeg egentlig, at man kan jo godt understrege med at sige, substansen i det her er jo i virkeligheden, at man skal sørge for, at de her ting ikke bliver blandet sammen. At man egentlig sørger for, at du har en uafhængig, troværdig forskning, du har et embedsværk, der lægger tingene frem til politisk behandling, og så har du politikere, som har lov til at være uenige selvfølgelig, men du skal bare også kunne have en kvalificeret debat på et oplyst grundlag, hvor forskernes viden også kan komme i spil. Og det er jo det, der er essentielt, og så er det jo så op til det politiske flertal, og dermed også til vælgerne i sidste ende, med at sige, hvad er det så for nogle, for nogle holdninger, for nogle værdier, man skal lægge til grund i beslutningstageren. Så for mig at se, at hvis man kan sige det sådan her, så er det egentlig relativt simpelt, så længe man der er respekt for de forskellige holdninger og de forskellige roller, man har som heldigvis forskere, embedsværk og politikere. Og der er det jo så bare vigtigt i den proces, at forskerne ikke bliver udsat for repressalier i virkeligheden i den her proces. For det er jo der, hvor det kan begynde at gå galt i virkeligheden, hvis du ikke så har den uafhængighed og den frihed til at gå ud og blande dig i samfundsdebatten også. Og det er jo helt essentielt, så derfor er vi inde og røre ved noget vitalt, når vi snakker om at sige, hvornår må forskerne, hvad er det, den her tavshedsklausul betyder, og hvornår kan den så eventuelt brydes? Og det, tror jeg, bliver kun vigtigere, at vi har fokus på. Mm-hmm. Og det vil kræve en justering af kontrakterne, ikke? Morten Rosmeier? Ja. Jo, det vil det. Det vil det. Er du enig, Heine? Ja, det er jeg meget enig i. Og jeg, hvis jeg lige må tilføje en ting til dit spørgsmål, som jeg ikke fik sagt, det er det der med, altså forskere, folketing og myndigheder, og hvor aktive forskerne skal være i forhold til den politiske proces. Der er det for det første sådan, at jeg tror,
at myndighederne har opfattet det på den måde, at de ligesom køber en ydelse, og så kan de også betale sig til tavshed, hvis de ønsker det. Og at når de har købt en ydelse, så kan de også råde over den og holde dem for dem selv, så længe de vil. Jeg tror, det er opfattelsen. Og det er jo i fundamentet. Det kan man så diskutere. Det er klart, hvis en privat virksomhed køber en eller anden konsulentydelse, så er det klart, så har de lige betalt for den, og de har ligesom lov til at bestemme over den. Men det er, sådan er det politiske system jo ikke. Altså det er demokratisk, så derfor vil jeg selvfølgelig mene, at den viden, selvom det så er myndighederne, der har bestilt den til et bestemt formål, den skal deles ud til Folketinget og til hele befolkningen, så snart de har fået den viden. Så er spørgsmålet, altså forskerne, hvor meget skal de så, hvordan skal de så forholde sig til den politiske proces? Og der kommer jo så grænsedragningen mellem, hvad skal man sige, ekspertrollen og forskerrollen kontra politisering. Ikke? Og der skal man selvfølgelig være forsigtig. Man kan sige, hvis ministeren eller en politiker fremlægger noget, som er decideret forkert i modstrid med rapporten, så vil jeg mene, at man har pligt til at sige det. Altså hvis en politiker siger, at rapporten fra Aarhus Universitet viser sådan og sådan, og det er direkte lodret forkert, så mener jeg sådan set, at forskerne har pligt til at råbe op, hov, det kan man ikke udlede af vores rapport. Og der er selvfølgelig så en gråzone, altså, hvor forskerne skal være forsigtige med ikke at komme med pegefingre og sådan noget, hvis det kun er bagateller, eller hvis det er et eller andet, som er mindre væsentligt, for ikke at ligesom blive beskyldt for at politisere. Så der er da et godt område. Men jeg mener, at forskerne, som er betalt af skatteyderne, og de er udvalgt til at være de bedste eksperter, man har kunnet finde til at varetage de her opgaver, de har en pligt til også at følge med i brugen af deres data, hvordan det bliver brugt og hvordan det bliver udlagt. Selvfølgelig kan de ikke jagte enhver journalist, som finder på at skrive et eller andet, men altså de aktører, som betyder noget og som er med til at træffe beslutningerne, der mener jeg sådan set, at forskerne har en pligt til at følge med i, hvordan resultaterne anvendes. Og det har universiteterne vel så også en pligt til at sikre, at forskerne kan? Helt klart, jo, helt klart. Der står jo i universitetsloven paragraf 2, ikke? Der står jo ovenkøbet direkte, at universiteterne skal tilskynde forskerne til at deltage i den offentlige debat. De skal tilskynde, ikke? Det, der sker, det er altså, at de forbyder det. Mm. Og det, ja, jeg ved ikke, om det kan indklages for en domstol eller sådan noget for pligtforsømmelse. Altså universiteter og universitetsledelser har jo pligt til at til saglig forvaltning. Det følger sådan en almindelig forvaltningsret. Og der er ingen tvivl om, at hvis man pålægger forskere tavshedspligt på måder, der går ud over lovgivningen, fordi man har en sådan aftale, så kan det i visse tilfælde være forvaltningsretligt kritisabelt og noget, der volder universiteterne ansvar. Det er ikke bare noget, vi selv finder på. Det er noget, vi har eksperter i forvaltningsret til, og vi har haft til at vurdere. Godt. Tiden er ved at løbe ud. Jeg skal høre, om der er nogle kommentarer og spørgsmål fra salen. Nu har vi hørt tre eksperters synspunkter på det her. Der er spørgsmål her. Jeg tror ikke, vi har en ledning, der er lang nok. Eller du måske komme herop. Ja. Jeg har bare lyst til at tilføje til det der spørgsmål. Hvorfor er der ikke rigtig nogen, der reagerer kraftigere på, at de her ting sker, de her skandaler eksploderer? Det kunne være forskere som mig selv, og politikere og andre, der kærer sig om de demokratiske spilleregler. Men jeg tror, det er fordi, at der desværre har været en lang tilvælgningsproces, hvor vi er blevet vendet til den kommercialisering. Vi er blevet vendet til, at vi skal skaffe penge, og vi skal skaffe resultater, og det er dem, der har pengene, som bestemmer, hvad den relevante erkendelsesinteresse er, hvad det er for noget samfundsmæssig viden, der skal produceres. Og det har vi vendet os til, at spillereglerne over efterhånden så mange år, så at vi ikke rigtig opdager, at de forringelser sætter sig igennem. Og det er næsten det allerfarligste, at vi på den måde, på grund af nogle baggrundsforhold og en større sammenhæng, ikke opdager, at den her afdemokratisering af forskningsproduktionen finder sted. Så der fik jeg bare lyst til at tilføje. Jeg tænker, man bliver nok også nødt til at se det i et større politisk, ideologisk perspektiv af, hvordan sætter man rammerne for forskning, fordi det kommer til at betyde, at der kommer en gradvis selvcensur undervejs, fordi vi tilvælger os nogle andre værdier, end dem vi egentlig lavede med. Godt. Er der andre kommentarer her på falderivet? Eller spørgsmål? Der er nede i hjørnet der. Ja, først. Skal jeg rykke frem? I stedet for. Ja, Kurt Nielsen, Aarhus Universitet.
Jamen, jeg har rigtig mange kommentarer til det her. Jeg vil sige, at vi er fuldstændig enige om, at forskningsfrihed, ytringsfrihed og armslængde er helt essentielt for vores arbejde. Og så vil jeg sige, at vi vil rigtig gerne få universiteterne bidrage med den viden, den forskningsviden, vi har til samfundet. Det sætter vi faktisk meget høj ære i. Vi er glade for opgaven. Vi vil gerne løse den. Men vi vil løse den som forskere, der leverer til samfundet. Og så synes jeg, at man kan sige, at det er vigtigt at skille forskning og rådgivning ad. Forskning skal følge de samme standarder som alt muligt anden forskning. Forskning skal publiceres internationalt. Det er der ikke nogen forskel på, om den understøtter rådgivning eller ej. Rådgivningen, der kan vi sige, der er den forskel, at der kan aftales et dato indtil hvor man kan fremkomme med de nyeste resultater. Det betyder ikke, at man ikke må sige, at man arbejder med opgaven. Altså det der med, at det er dobbelt hemmeligt, det kan jeg i hvert fald ikke se, at det er. Og det er heller ikke sådan, vi har praktiseret det. Og man kan sige, at det er heller ikke sådan, så forskere ikke må diskutere emnet, men vi har en aftale om, at det må ikke offentliggøres selve resultaterne af den undersøgelse før en given dato. Men sådan som jeg forstår juristerne, og jeg er ikke selv jurist, jeg er biolog, så er det sådan, at der er ikke noget, der er over forvaltningsloven, og er det i strid med forvaltningsloven, så er det den, der gælder. Så det vil sige, at der kan ikke pålægges yderligere end den, og det vil vi forsøge at efterleve så godt vi kan. Ja. Skal det være kort, Heine? Må jeg godt det? Ja, et Heine, minut. Nu skal vi jo snakke sammen senere. Men jeg vil da gerne spørge, at du siger det der med, at I kan aftale, at det må ikke offentliggøres før efter en bestemt dato. Hvad er begrundelsen? Hvad skulle være en god begrundelse for det? Du skal lige tage, ja. Jamen, det er jo ikke vores ønske, vil jeg så lige sige, at der er den her dato. Jeg mener faktisk, i mange tilfælde vil det heller ikke være et problem, at ministeren, hun siger, og det er jo ikke mig, der skal afgøre det, men ministeriets argumentation har været, at ministeren eller andre skal have tid til at se på det, vi har leveret ind, lige præcis som du sagde. Det vil jeg gætte på, at der er rigtig mange af vores rådgivningssager, hvor det ikke er nødvendigt. Og så vil jeg lige sige, at der er masser af eksempler på, at vi har leveret, skal vi kalde det politisk ubekvem rådgivning. Altså noget, så, og heldigvis for det. For vi skal komme med det, der er den faglige vurdering. Godt, tak for det. Så var der en kommentar hernede, tror jeg. Bliver dagens sidste. Ja, hej. Lone Kofod fra Aarhus Universitet også. Jeg er humanist, så jeg har nogle andre typer udfordringer. Men jeg tænkte bare, at det slog mig noget, som du sagde på et tidspunkt. Det var, at det jo også er vigtigt, at den tavshedspligt ikke forhindrer, at man bygger videre på de resultater i noget andet. Og der tænker jeg, det er vel, jeg ved ikke, om man kan lave det skel mellem rådgivning og forskning, men det var måske et forsøg værd til, det ved jeg ikke. Men det var i hvert fald, det slog mig bare, det har jeg aldrig tænkt over, at lige den der var faktisk et problem. Men det er det jo, for det er jo lige præcis det, forskning gør. Det er, at man ved noget, og så lærer, og så ved man mere om det, og så bygger man videre på det næste gang. Så hvis man laver noget, man så ikke må gøre noget med, altså, så skal man starte, så skal andre jo starte forfra. Det er jo spild af både tid og penge. Mere end en kommentar. Jeg er helt enig, Kurt, i, at man må sondre mellem forskning og rådgivning, men som vi også hører her, så er der jo også et overlap, ikke? Jeg tror, det er vigtigt at fremhæve, som du også gør, at der kan ikke pålægges anden tavshedspligt end den, der følger forvaltningsloven. Og heraf må igen følge, at man uanset tavshedspligtsklausuler gerne må nyttiggøre de erkendelser, man har fået som led i løsningen af en myndighedsbetjening i fremtidig forskning. Men problemet er jo, at hvis det står i kontrakterne, at det forholder sig på en anden måde, så er det, vi ender i alle mulige sager. Det er bestemt muligt at regulere det på en hensigtsmæssig måde, det tror jeg. Godt. Klokken er næsten 11, så jeg vil runde af. Skal vi sige tak til panelet?